præsenterer Jørgen Leth fortolker. Lige nu har jeg en telefon igennem til Frankrig og min gode ven Jørgen Leth. Godmorgen og velkommen tilbage, Jørgen. Godmorgen, Allan. Og godmorgen, vil jeg gerne sige. Godmorgen. Der var hviledag i går. Det var dejligt at få slappet lidt af, eller? Jeg vil sige det på den måde. Rolf Sørensen og jeg har faktisk ikke været i seng endnu. Pludselig blev hviledag til nat, og så blev nat til dag. Og så sidder jeg her i London, lysvågen, godt beruset, og med en kæmpe rejsning. Imponerende erektion. Okay, hvordan er du så endt i London? Det er sådan set en sjov historie, Allan. Rolf Sørensen fik lyst til at købe en gave til sin kone. En kærlighedsgave. Og vi besluttede os så for, at London var bedre at shoppe i. Og her er vi så endnu. Godmorgen. Ej, men altså, Jørgen. Hvad har I gang i? Nå. Ja, hvad er der så sket i London, da? Fik I købt det, I skulle? Gaven til Rolfs kone har vi droppet. Men vi sidder nu på et hotel i den sydlige del af byen, hvor der virkelig er et stort og mangfoldigt udvalg af spændende chokoladebrune piger. Også her på hotellet, og på værelset, og på badeværelset, og på balkongen. Vi har været nødt til at fordele dem rundt omkring i rummet. Ellers var der ikke plads. Lige nu sidder der faktisk 2 i skabet, hvor jeg også sidder. Det er utroligt skønt. Det er det, Allan. Okay. Hvis du lige kunne, bare lige for min skyld, være lidt seriøs for en kort stund, Jørgen. Det er meget seriøst. Det er det, Allan. Jeg har ikke sovet endnu. Godmorgen. Jeg håber, du har tid nok til lige at fortolke endnu en god melodi fra den danske sangskat. Hvad gælder det i dag? I dag gælder det LOC. Liam O'Connor. Også en hjemmedreng fra min fødeby. Og vi skal fortolke Ung for evigt. Det er en god sang. Jeg elsker den, Jørgen. Værsgo, ordet er dit. Jeg er ung for evigt, med en fod i graven. Og det vil jeg gerne dementere på det kraftigste. Jeg er stadig viril. Havde lidt problemer med vejrtrækning på et tidspunkt. Men det fik jeg piller for. Der er ingen problemer nu. Jeg er ung, også for evigt. Men nu nævner de mit navn i radioen. Og det sker tit. Jeg er kendt. Jeg er en dygtig filmmand, forfatter og en dygtig elsker. God elsker. Det vil alle gerne vide. Især pigerne. Det skal de her vide. Det er vigtigt. Og nu nævner de mit navn i radioen. Der var den igen. Sådan er det at være kendt. Og især at være kendt for at være en god elsker. Viril elsker. Ingen problemer med potensen. Monumental rejsning. Faktisk lige nu. Jørgen Leth. Direkte fra London. Og Allan, nu er jeg nødt til at smutte. Ja, det tror jeg da på. I skal da godt nok til at nå det lyntog, hvis I skal nå tilbage til Frankrig til tiden. Just a minute, chocolate girl. You will get your money. There's no problems. I always pay. I'm very good customer. Jørgen Leth fortolket. Jeg er ung for evigt med en fod i graven. Godmorgen Aarhus. Men nu nævner de mit navn i radioen. Med Allan Wirtz På Go FM.